Alle menneskers hjerte sidder i venstre side. hvor jeg er født sådan. Det er derfor, jeg hedder Said. El Wallah, jeg hælder og albohon. Drengen med hjertet i højre side. Du har slet ikke råd til at sidde der og spille smart. Da jeg var barn, der var jeg faktisk meget ked af det, Måns. Du ved, børn har ikke lyst til at være anderledes og have et hjerte, der sidder forkert. Det her, det kan koste dig mange år dit liv. 5-6 år. Måske mere. Væbnet det er en alvorlig sag, Said. Baba! Baba! Hvorfor sidder mit hjerte her, ikke der? Det er for det. Du er noget særligt, min søn. Jamen, Baba, jeg har ikke lyst til at være noget særligt. Så du vil altså ikke samarbejde? Og du vil ikke tro på mig? Det bliver værst for dig selv.